antiperspirant fra Nivea. Den virkede i 48 timer. Og vi blev oplyst om nogle ting, som Niveas produkter, de er uden paraben og uden alkohol for eksempel. Altså jeg er en person, der har meget, meget overfølsom hud. Jeg kan for eksempel ikke tåle alkohol under armene. Så er det en god ting, at det er parfumefri. Fordi det får mig til at slå ud. Så sådan en reklame som den der kunne godt få mig til at stoppe op og overveje at købe produkter. Det er nok ikke lige noget, at jeg vil gå rundt og købe, men min mor vil nok gøre det. Der er ingen farvestoffer eller parabener i, ingen alkohol. Og parfume heller ikke. Jeg vil helt klart overveje at købe produktet, fordi det er uden parfume og parabener og alkohol. Så kan jeg godt lide, at det ligesom er nede på gulvet, så man stopper op. Ved ikke rigtigt, tør man gå ind på det, og så får man læst reklamen. Det synes jeg er en god ting.